Så tager vi lige den helt kort om, hvem er Værdibyg, hvis nu var nogen, der var nogen, der var i tvivl. Vi er et branchefællesskab, etableret af de 7 store organisationer i byrådet. Og det er sådan set alle de her organisationers medlemmer, som er vores målgruppe. Vi vil også sige, at vi favner meget bredt fra bygherrer og arkitekter, ingeniører, konstruktører, entreprenører, teknikentreprenører og de udførende. Det er dem, vi orienterer os mod. Og vores fokus er at udvikle ny praksis for byggeriets processer. Altså byggeprocessen er det, som vi går utrolig meget op i. Alle de steder i processen, hvor de her mange aktører mødes, skal samarbejde, udvikle sammen, koordinere, og hvor der måske kan opstå nogle udfordringer. Det er noget, vi slår ned på og prøver at hive nogle anbefalinger ud. Vi er best practice baseret, det vil sige, at vi tager praktikere, der har en erfaring med den udfordring, vi nu engang tager op, ind og prøver at tage, hvad de ved, hvad de har af erfaring, hvad de har viden, hvad de har af gode råd og anbefalinger, og give videre fra praktikere til praktikere. Og det har vi nu 53 vejledninger om. Der er mange gode emner, man kan dykke ned i. Det hele ligger gratis på vores hjemmeside, værdibyg.dk. Vi har også en stribe yderligere publikationer, som er sådan demonstrationsprojekter, case-samlinger, analyser og rapporter, som man også kan hente. Og apropos det her med at være fra praktiker til praktiker, så er den her jo også et resultat af, at der har været en projektgruppe af praktikere, som har været så gode at bruge deres tid på at gøre os, og nu også resten af byggeriet, klogere på, hvad vil det sige at lave risikohåndtering, når det handler om bæredygtighed. Vi har hævet jer igennem 4 workshops og en helt masse post-its øvelser, og tusind tak, fordi I har bidraget velkommen. Der er flere af jer, der er med her i dag. Vi kan ikke gøre det uden jer, så vi er bare virkelig, virkelig glade for, at I vil være med til at bidrage på den måde, I gør. Også en tak til Realdania og til Grundejers Investeringsfond, som er dem, der har været sådan finansiel støtte til det her projekt. Så kommer vi til det. Selve vejledningen. Hvad går den ud på? Altså, det handler jo om risiko. Og det er egentlig noget, vi har arbejdet med før. Vi har en stribe vejledninger om risiko og risikostyring på hylderne allerede og har haft i, noget tid. Men nu har vi så valgt at sætte fokus, et specifikt fokus på risikorelateret til bæredygtighed. Og det har vi jo, fordi vi har de seneste år, når vi har talt med praktikere, i høj grad hørt det her med, at risiko opleves som en markant barriere for at kunne bygge med mere bæredygtige løsninger. Eller i det hele taget, at vi får byggeriet bevæget i en mere bæredygtig retning. Og det brugte vi lidt grudt på for et par år siden at prøve at forstå, hvad er det her egentlig for en barriere, hvordan er det, den bliver oplevet. Vi lavede den her analyse, hvor vi så på, hvis byggeriet oplever, at risiko, når det handler om bæredygtighed, er som den her store sten på vejen, som man møder, og så ved man ikke rigtigt, hvad man skal gøre ved den, og så ender man måske ofte med at gå den anden vej, og gå den vej, man kender, og vælge de løsninger og den type byggeri, som man plejer. Jamen, hvad er det så egentlig, den sten består af? Hvad er det, der gør, at den er så stor, eller at den er så svær at komme udenom? Og er det måske nemmere at arbejde med, hvis vi forstår, hvad det er for nogle delelementer, den består af? Så det var sådan det, som den her analyse gik ud på at afdække, og vi fandt frem til, at der er sådan nogle forskellige elementer, forskellige grader, eller kan man sige... det var det her med, hvad vi fandt ud af omkring risiko. Så barriere, hvad er det for nogle elementer, der ligesom består af den her udfordring, den her barriere. Og det vi jo kan se, det er, at når vi gør noget nyt, jamen, så bliver vi udfordret på både den måde, vi kan tidsplanlægge, den måde, vi skal lægge budgetter på, den tilgang, vi har til for eksempel sådan noget som materialer, når vi er vant til at få dem på det tidspunkt i den mængde, i den kvalitet, som vi har planlagt. Jamen, hvad sker der så, når det er genbrugsmaterialer for eksempel?
Og det sidste er også, at vi mangler måske også noget vilje. Altså, at vi har sådan sagt den menneskelige faktor som noget af det, der også spiller ind som en barriere. At hvis vi skal gå nye veje, så skal vi også ville det på en eller anden måde. Og det er jo så også noget af det, vi har prøvet. Gør jeg lige sådan her. I den her vejledning, som vi så nu har udgivet, og prøver at understøtte, jamen, hvordan kan vi så hjælpe de fleste på vej? Ja, se nu der. Nu begynder jeg lige noget. Altså, hvordan kan vi få afmystificeret den her sten, der ligger på vejen, det her risikobegreb i forhold til at bygge med mere bæredygtige løsninger? Og det, vi gerne har ville, med den her vejledning at prøve at gøre det konkret og give nogle anbefalinger til, hvad er det for en proces, man skal gennemgå, hvilke steps er der, for at man får håndteret, altså identificeret og håndteret de risici, der er relateret til bæredygtige løsninger. For der er risici relateret. Der er også risici relateret til at bygge i det hele taget, og det er noget, som vi bare bliver nødt til at arbejde med og få styr på, og ikke nødvendigvis lade os skræmme af. målgruppen er, har du lyden af nu? Ja, okay. Er, kan man sige, dem, der arbejder med risiko i byggeprojekterne, og som måske er så med til at træffe de beslutninger, hvor risiko eller en risikovurdering føder ind i, altså hvor man laver en afvejning af, hvad er det for en risiko, og hvad er det for en gevinst, der er ved en beslutning. Og det er jo sådan nogle som altså bygherrens projektleder, måske også bygherrerådgiveren, projekteringslederen og entreprenørens projektleder. Men vi mener sådan set også, at der er flere andre, der kan have glæde af at læse sådan en vejledning her, fordi der er mange aktører, som er inde over at dele viden og gøre resten klogere på, jamen, hvad er det egentlig for for nogle, noget viden, der ligger omkring de her bæredygtige løsninger. Og det kan være både det at involvere entreprenøren tidligt, få leverandørerne mere på banen måske, få noget viden om biodiversitet, eller hvad ved jeg, med ind. Og der er måske også noget viden at hente i den her vejledning. Det, som vi gerne har ville, det her med at optegne risikoprocessen, det er at ligge et eller andet sted mellem de her to modpoler, hvor der måske nu er en tendens til enten at sige, det at gøre noget nyt, det er meget risikabelt, det tør vi ikke, det dropper vi bare. Eller dem, der siger, det at prøve at gøre noget nyt, det er virkelig spændende, vi kaster os bare ud i det, og så må det briste eller bære. Og vi kunne godt tænke os at ligge et eller andet sted mellem det her med at undgå, eller at sige, vi dropper det, og så være sådan lidt dumdristig. Så hvor ligger vi henne i den der, prøv at lægge sådan en eller anden balance mellem de to poler. Og når vi siger mere bæredygtige løsninger, så har vi i det her projekt valgt at ligesom, fokusere på løsninger, som måske i høj grad taler ind i miljø, ressource, klimadelen af bæredygtighedsbegrebet. Vi har også sådan valgt i projektgruppen at sådan stemme om de fire løsninger, som lige nu måske er noget af det, som kendetegner bæredygtig byggeri. Det ændrer sig helt sikkert i løbet af de næste par år, men lige nu blev vi i hvert fald enige om, at det er de her fire, som måske er de typiske, altså det her med genbrugsmaterialer, design for adskillelse, biobaseret isolering, og det er design med færre kvadratmeter. Så det er dem, der ligesom går igen som eksempler i vores vejledning her. Ikke dermed sagt, at anbefalinger kun kan bruges, hvis det er de her løsninger, der er på spil, men det er bare dem, vi ligesom har valgt at eksemplificere med. Selve vejledningen er delt i tre. Den første del handler om risikoprocessen, altså hvad er det for nogle trin, der er, hvem gør hvad, hvornår i løbet af et byggeprojekt. Den anden del er så, kan man sige, en zoom ind på et centralt element i den her risikoproces, noget der kan gå igen mange gange, altså det her risikomøde eller risikoworkshoppen. I nogle projekter vil man have rigtig mange af den slags møder undervejs i projektet. I andre projekter er det måske kun et eller to, man afholder. Men det er sådan en central aktivitet, som vi har prøvet at folde lidt mere ud.
Og det sidste er altså de her risikologs, som er også et centralt dokument, kan man sige, der går igennem hele risikoprocessen, igennem hele byggeprocessen, hvor vi i et bilag har lagt nogle udfyldte risikologs, hvor de her care praktikere har prøvet at tømme hovedet for, hvad kunne være risici relateret til de fire typiske løsninger her, det her med genbrugsmaterialer, design for adskillelse osv., og hvad for nogle typiske handlinger vil man kunne gøre for ligesom at tage hånd om de risici. Det ligger i bilag, det her bare et eksempel på noget taget fra det ark, der hedder biobaseret isolering, men der ligger sådan faner for hver af dem. Og den her risikolog er jo sådan det her helt centrale dokument, hvor man noterer sine identificerede risici, og hvad der skal gøres for at håndtere dem, og det går igennem alle de her faser. Jeg løber dem lige helt kort igennem, og Mette, hvis der er nogen centrale spørgsmål eller noget, så må du gerne sige til. I her indledningsvis, egentlig har vi jo også haft en stor diskussion om fase 0, som vi kaldte det, altså alle de beslutninger, der ligger, før vi faktisk begynder et byggeprojekt. Jeg er ret sikker på, at flere af jer kommer ind på i oplæggene, så det vil jeg egentlig ikke sige så meget om, men hele den her diskussion om risikoen ved ikke at have fokus på bæredygtighed. Hvad ligger der i det? Men når vi så er i projektet, vi går i gang i vores idé- og programmeringsfase, jamen så er det jo vigtigt, at bygherren som noget af det første får fastlagt sin risikoprofil. Hvordan vil man opstille risiko mod gevinster? Og så selvfølgelig også få afstemt de visioner og ambitioner, der er i projektet i forhold til bæredygtighed, både med den risikoprofil, hvordan spiller det overens, men jo også i det hele taget projektets rammer, hvad er der af muligheder, forsikringsforhold osv. osv. Og de her krav og målsætninger til bæredygtighed i projektet skal man gerne indskrive i sit byggeprogram eller bæredygtighedsprogram. Og selvfølgelig også allerede her begynde at notere alle de risici, man tænker, der er relateret til de valg, til de krav, man stiller. Få skrevet dem ind i risikologen, som så går med videre i de efterfølgende faser. I projekteringen er det typisk projekteringslederen, der har ansvaret for at opdatere og koordinere den her risikolog, få sikret, at det, man har tænkt, der skal ske for at håndtere risici, at det også rent faktisk sker, og få det koordineret med projektets overordnede plan og tidsplan. Vi anbefaler, at man holder her et risikomøde eller en risikoworkshop ved opstarten af projekteringen for at få så mange, kan man sige, som muligt i projektet med til at få belyst, hvad er det for nogle risici, vi kan relatere til projektet i det hele taget, men selvfølgelig med et særligt fokus på de nye løsninger, og det vil typisk være de nye bæredygtige løsninger, som er i projektet. Her kan det også være en god idé at få mere viden på banen, altså indhente viden hos nogle af dem, der kender til de nye løsninger her, om det er entreprenørerne eller materialeleverandørerne, det kan også være nedrivere eller brandrådgivere, brugere, der skal på banen til at ligesom komme hele vejen rundt. Under udførelsen vil det typisk være entreprenørens projektleder, som tager over, tager risikologen videre. Der er også forskellige andre muligheder, men det er i hvert fald noget, der ofte sker, og har ansvaret for at følge op på at opdatere den her risikolog. Mange af de tiltag, man planlægger for at håndtere risici, sker i forbindelse med udførelsen. Det her, vi laver måske nogle mock-ups eller nogle særlige overdækninger, som gør, at vi har styr på fugt osv. Og det skal selvfølgelig være styr på, at det rent faktisk bliver gennemført. Der er også nogle af de her tiltag, som man finder ud af, at de var faktisk ikke nødvendige, fordi vi er nu så langt, at det viser, at det kunne vi faktisk godt, det vi havde tænkt med de her genbrugsmaterialer, eller hvad det er. Så der er faktisk ingen grund til at sætte de der forskellige tiltag i gang. Så er det en god idé at få planlagt tid til de her tiltag. Tit er det noget med at få afprøvet løsningerne i virkeligheden, altså få lavet en mock-up, få eftervist, hvordan får vi monteret eller får
for at udføre de her forskellige løsninger. Det er noget af det, som ikke er særlig meget viden om endnu. Så det at få lavet sådan en førstegangsafprøvning og teste af, er en rigtig god idé, men det skal der selvfølgelig både være tid og ressourcer til. Det sidste her er driften. Der skal vi jo også have overdraget en risiko nok. Der er også mange risici, der kan relatere sig til, hvordan vi skal vedligeholde, eller hvis vi gør det forkert, hvordan brugerne bruger bygningen osv. Så den her risikolog skal overdrages til driftspersonalet. Det er også en rigtig god idé her at holde risikomøde og ligesom få talt om den her overdragelse, få styr på de risici og måske også få tilføjet noget af det, som driften er viden. Og så anbefaler vi også, at man får samlet op på den proces, man nu har været igennem. Altså for samlet rådgiver og entreprenører efterfølgende at sige, vi troede alt det her kunne gå galt med de her nye løsninger, og det viste sig at være sådan og sådan, at det rent faktisk endte. Så vi kan tage den viden og gøre os selv klogere og tage med videre til det næste projekt. Så er der det her med risikomødet, altså de her centrale nedslag, hvor vi jo anbefaler, at man sætter sig sammen og får identificeret og vurderet de her risici, der kan være relateret. Vi tager sådan udgangspunkt i den her risikocirkel, som har sådan fire trin, og det cirkulære indikerer jo netop, at der er tale om en iterativ proces, altså noget, der føder ind i sig selv af flere omgange. Det første step er det her med at få identificeret risici. Der har vi i vejledningen givet sådan en liste, der faktisk er noget længere end den her, men det var der ikke lige plads til, med emner, som er en god idé at overveje, når man skal identificere, hvilke risici kunne være relateret til det valg, vi nu træffer, den bæredygtige løsning, som vi gerne vil have ind i projektet. Og det er sådan en ting som en inspiration til, når man laver den her workshop, og kunne forholde sig til de her forskellige emner, til de her forskellige, kan man sige, underpunkter. Jamen, er der en risiko for, at den her løsning giver upræcise tilbud? Hvad er det så for nogle konsekvenser, det vil have? Og at man arbejder med de her, de ligger som bilag, sådan nogle plakater, man kan bruge til sin risiko-workshop. Det næste skridt er så at kigge på alle de her post-its, man højst sandsynligt har skrevet, eller de risici, man har identificeret, og få analyseret ud fra sådan en konsekvenssandsynlighedsskala. Jamen, hvor stor sandsynlighed er det for, at den her risiko rent faktisk finder sted, og med hvilken konsekvens? Og dem, der selvfølgelig ligger i de mørke felter, det er jo dem, vi skal være ekstra opmærksom på. Dem, der har lille konsekvens, lille sandsynlighed, dem kan vi måske se lidt mere henover. Det tredje er så at vurdere, hvad gør vi så ved det? Når vi nu har identificeret alle de her risici, hvad skal vi så gøre? Og der er også forskellige strategier eller tiltag til, hvordan man kan håndtere det. Det har sådan et helt opslag i vejledningen her, der bare sådan et lille udpluk. Man kan jo acceptere den og sige, jamen, der er simpelthen så meget gevinst, altså for eksempel lave en LCA og sige, der er så stor en CO2-besparelse her, at det er en risiko, vi godt vil løbe. Det giver så god mening, at det er simpelthen en risiko, vi vil acceptere. Vi kan minimere sandsynligheden for, at risikoen opstår ved at få mere viden, altså for eksempel ved at lave mock-ups, teste noget af, få det opført og se, hvordan fungerer det i virkeligheden, og kunne se, hvordan vi så kan udføre det efterfølgende. Vi kan minimere konsekvensen ved at afgrænse de emner, der er risikofyldte. Altså måske tage, kan man sige, skille et element, en løsning ud og have det i et sideløbende eller sideordnet tilbud. Det er også en mulighed. Vi kan også minimere konsekvensen ved at forebygge, altså indbygge sensorer eller monitorere på en eller anden måde, få styr på fugt for eksempel. Og så selvfølgelig have en plan for, hvad sker der så, hvis alarmen går? Hvordan får vi så hånd om det? Og det sidste er at fjerne risikoen. Altså, vi hører tit det her med genbrug, at man virkelig prøver at få skaffet den dokumentation, der skal til for, at man kan bruge det for eksempel som bærende elementer. På et eller andet tidspunkt kan det jo godt være, at man ikke kan komme længere, og det simpelthen ikke kan lade sig gøre, så kan det være, at man skal overveje at sige, så kan det være, at det er en anden løsning, der skal til,
Det kan være, at vi skal bruge upcyclede løsninger i stedet for, som, eller andre, der har den dokumentation, som det efterspørges. Og det sidste er jo så at handle. Have sit risiko log her med den ene kolonne, der siger, alt det her tror vi muligvis kan gå galt, og her er det, hvad vi vil gøre for at få hånd om det. Og selvfølgelig sørge for, at alle de tiltag så sker, bliver udført af de personer, som de aktører, som der er sat på. Yes. Vejledning og bilag kan man finde inde på vores hjemmeside. De er lige til at downloade. Det var egentlig, hvad jeg ville sige her indledningsvis med en lille kort pause.